Det er her på Gamle Scene, de fleste af de 100 millioner kroner skal bruges. I hvert fald ifølge det oprindelige forslag. Men her i sidste øjeblik er kommet en tilføjelse til rapporten. Og den hæver prisen til 260 millioner kroner. Det nye er, at man finder ulemperne ved ny scene så store, at en total nedrivning og opførelse af et helt nyt skuespilhus er nødvendig. Men ellers beskæftiger rapporten sig mest med arbejdet og forholdene bag scenen, hele det tekniske og administrative apparat og det gamle husets utroligt upraktiske indretning. Denne udsendelse vil prøve at vise, hvad der foregår i dette store hus på en dag, fra om morgenen til aftenforestillingen begynder, med og uden problemer. Et af teatrets væsentligste problemer er manglende plads, blandt andet til kulisser og dekorationer. Næsten hver dag begynder med, at en række af disse ting bæres ud af teatret og køres til en magasinbygning på Amager. Og andre ting tages så med den anden vej tilbage. Selvfølgelig forsøger man at lave så få transporter som muligt, men når der skiftes forestillinger på scenen hver aften, så er magasinforholdene på teatret helt utilstrækkelige. Adskillige gange om ugen pakkes samtlige Det Kongelige Kapels instrumenter i en flyttevogn og køres til Otfellow-palæet. Det kniber nemlig også gevaldigt med pladsen til teatrets prøveaktiviteter. Orkestergraven kan ikke bruges om dagen. Der er der nemlig enten prøver på scenen, eller også skiftes der dekoration. Og prøvelokalerne kan ikke huse kapellets over 100 musikere, og der selv ikke når operaen samtidig også er med. Derfor, siger rapporten, er det nødvendigt med større prøvelokaler på teatret. Det sparer både tid og penge. Teatret må regne med en årlig udgift på adskillige 100.000 kroner til leje af Otfellow-palæet og transporten af instrumenter, der ikke tåler hverken stød eller hastige temperatursvingninger. Kapellet er i øvrigt, mener rationaliseringsgruppen, en af hindringerne for en mere effektiv udnyttelse af prøvetiden på teatret. De forskellige grupper af kunstnere har nemlig forskellige arbejdstidsregler. Og derfor sker det tit, at der kommer unødvendige afbrydelser i prøvearbejdet. Samme arbejdsregler for alle kunstnergrupper vil få prøvearbejdet til at glide lettere. Her skal kapellet og operasolisterne i gang med en ny indstudering af Falstaff med fransk gæstedirigent. Jeg kan forestille for dem i dag, Herr de la Côte, und wir heißen Sie herzlich willkommen, freuen uns auf die Zusammenarbeit mit diesem Falstaff. Schönen Dank. Freue mich auch. Können wir? Anfang, ja. Sechs vor 3. Nee, was sag ich? 6, 7, 8, 9 vor.
9 vor 3. Ist okay? Ziffer 2. Non è finita. Ziffer 2. Non è finita. Du drak mig fuld i aftensværm og fik til hoved. Jeg synes, kan som læge Det er ikke blot svært at komme rundt med kulisser inde i teatret. Det er mindst lige så svært overhovedet at komme ind. Alle kulisser skal nemlig gennem denne dør, eller en tilsvarende i modsatte side. Og her kommer det ind i et kælderrum, der ligger flere etager under både ny og gamle scene. Og for at komme op i nærheden af scenerne, skal kulisserne transporteres med elevator. Og disse elevatorer går ikke op til scenerne, hvor kulisserne skal bruges, men til et helt andet magasin, der ligger en etage over gamle scene og en etage under ny scene. En af elevatorerne er denne vippeelevator. Kulisserne sættes lodret ind nede i kælderen, og så vipper elevatoren op til 3. etage, hvor de så tages vandret ud. Værsgo at køre! Og lige over med hvis du tipper over. Får vi se. Disse adgangsveje og magasinforhold skal selvfølgelig forbedres og moderniseres i forbindelse med ombygningen. Ja, så tager vi 3. hold, og vi tager også den samme fondue som i går. Med croisé op og croisé tilbage, og placé, plié, piqué attitude. Plié igennem til arabesk, luk ned i 5. og til den anden side. Okay. Det er 3. Og i 3, ja. Tænk virkelig op og ned. Balletten er den næststørste kunstnergruppe på teatret. Den omfatter alt fra solodansere til børn ned til 6-7 års alderen, der har fået deres egne eller forældrenes drømme om en plads på den kongelige balletskole opfyldt. Pas endelig på, at jeg også får armene med samtidig med, for eksempel når jeg siger plikéen op herfra, at det hele sker samtidig op til pliké-attitude. En lille smule for langsomt med armen. Ja, så siger vi lige 16 changement til sidst. Alle sammen. Har I plads? Godt. Og 5. Ja, kun 16. Okay, tak for i dag. Også til balletten kniber det med prøvepladsen, fordi lokalerne skal bruges af så mange. Her afløses et hold af piger under 16 år, der altså ved siden af balletundervisningen får en almindelig skoleundervisning på teatret, af et hold bestående af aspiranter til balletkorpset og solodansere.
så ned, og så tripper du. Ned, og så til den der under. Ja, 2 gange. Garderobe og især badeforholdene er yderst spartanske på Det Kongelige Teater. Der er 2 brusere på hver etage, som op mod 50 skal benytte, samtidig på én gang. Ziffer 3, Ziffer 3. Ziffer 3. Pistola, til tjeneste, har du forsygt dig på denne herres lommer? Ja, netop han! Se bare! Lykkende sagtens ægte, hans ansigt er en løgn. Jeg havde i mit lomme 3 blanke æberdaler og 7 gamper skilt. Perché? Non fermate, un po' più lento, un più ritardando solamente. Ziffer 3 nochmal. Ziffer 3. Pistola, til tjeneste, har du forsygt dig på denne doktors lommer? Ja, netop han! Se bare! Mens lykkende sagtens ægte, hans ansigt er en løgn. Jeg havde i min lomme 3 blanke. Det er jo ikke blot kapellet og kapellets instrumenter, der flere gange om ugen skal flyttes til Othello-palæet. Det er også nødvendigt at flytte en del af teatrets kantinekapacitet derned på prøvedagene. Hej, Annette. Skal vi blive stående? Ja, det ryggen væk. Det er meget fint nu. Så der er plads, hvis det var. Jo. Og så lige på. Esplanade. Det er det, man har set på. Nej, er det? På 200 kvadratmeter. I tagterrasse. Lægevinduer. Det var også noget andet. Knækbrød, skrabet smør, mager ost og yoghurt er den normale frokost for balletpigerne. Historien kender ingen eksempler på overvægtige prima ballerinaer. Den der i dybens gade, den kan man se, tror jeg, i 2 etager. Men du skulle snart finde noget. Nu er det der. Det er bare snakke der. Hvad sagde han så? Kun få procent af de børn, der søger ind på balletskolen, kommer i øvrigt gennem nåleøjet. Og endnu færre når så langt som til at blive medlemmer af korpset. Men drømmen gør trange pladsforhold til at holde ud. Lige høre. Altså her er døren ud fra entréen, og her er en væg, og sådan nogenlunde her står telefonen. Og I snakker altså lidt, når I kommer hjem derude fra et selskab, og så ringer telefonen. Bling! Ling, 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 ling. Ja. Telefonen. Ja. Og fra frokost til natmad, Flemming Madsens debutstykke, der snart får premiere på Komediehuset, Det Kongelige Teaters lille scene. Prøvelokalerne er altså anvendelige, når der kun er 2 medvirkende. Men Elverhøj i dette lokale ville være en umulighed. Ja, så går du ud og smider frakken, kommer ind, tænder for lyset for barn. I øvrigt så skal Komediehuset i forbindelse med ændringerne flyttes her ind på hovedteatret. I øjeblikket ligger den lille scene et helt andet sted i byen. Der er ingen isterninger. Ja, du skal lige passe på den der. Det er vores fine vase. Ja, sådan er det. Ja, du sætter dig der og får
øllen fra Axel. Ja. Sådan, ja. Og her er vi så i magasinet bag gamle og ny scene, som på grund af den pladsmangel, der præger hele teatret, blandt andet også bruges som stemmelokale for et af teatrets Steinway-flyler. Hvad laver du egentlig om dagen? Er det tilbagevendende spørgsmål til sceneteknikere på Det Kongelige Teater. Her er beviset på, at de faktisk laver meget. Det er simpelthen nødvendigt for at holde teatrets aktiviteter i gang. Når de møder om morgenen, står der en dekoration på hver scene fra aftenen før. Den skal pilles ned, bæres væk og opmagasineres. Og til middagstid skal der stå 2 nye dekorationer parat til eftermiddagens prøver. De kan nemlig kun af pladshensyn foregå på scenerne. Og når så eftermiddagsprøverne er forbi, ja, så skal dekorationerne pilles ned, bæres væk og opmagasineres for at gå plads til helt andre dekorationer til aftenens helt andre forestillinger. En af de sværeste ting at få på plads er de store bagtæpper. De tæpper, der hænger bagerst på scenen og skiftes ud fra forestilling til forestilling. De er op til 20 meter lange og opbevares i hundredvis på hylder forskellige steder i teatret, hvorfra de hentes med denne elevator og er op til en halv snesmand. Ja, falde. Og vi kører op. Det er gammel svenskab, ikke? Nej, vi går op her. Det her derude. Skal vi ikke gå længere? Ja, klar. Så tager vi den der snit. Ja, det er taget. Du skal ind på en hver tårn og stå. Og den værste flaskehals er adgangen til ny scene. Den eneste vej til scenen er op ad denne slisk, hvor en bærende jerndrager sidder så lavt over gulvet, at alle kulisser næsten skal jongleres igennem. Samtidig er teknikken på begge scener alt for gammeldags og kræver derfor stort mandskab. Tæpperne trækkes ikke hydraulisk, de hæves og sænkes med håndkraft. Og til sceneskiftene om aftenen er det for eksempel nødvendigt med 30 sceneteknikere alene her på gamle scene. Derfor foreslår rapporten blandt andet, at der på teatret indrettes prøverum i scenens størrelse. Så bliver der kun sjældent brug for scenen til eftermiddagsprøver. Man sparer altså 2 sceneombygninger om dagen. Og hvis man samtidig indfører modulsystemer, altså spiller samme forestilling hver aften i længere perioder, indfører mere moderne teknik og ændrer arbejdsreglerne for det tekniske personale, så mener rationaliseringsgruppen, at der kan spares op mod 70 sceneteknikere, og det er mere end en halvering. Det tekniske personale mener ikke, at rapporten giver et rigtigt billede af forholdene og mulighederne på teatret. De siger, at rationaliseringsarbejdet har været noget hastværk, udført af folk, der ikke kender et teaters problemer, og at der er arbejdet ud fra målsætningen,
Når 6 mand kan rulle et tæppe sammen på 1 minut, så kan 1 mand gøre det på 6 minutter. I øvrigt så foreslår rapporten, da ellers ikke kommer ret meget ind på det kunstneriske på teatret, at gamle scene hovedsageligt skal ombygges til at kunne huse operaen og balletten, mens ny scene, hvad enten den helt nybygges eller blot forbedres, skal være skuespilscene. Hvor er der? Slut! To små folk kan gå ned i her. Næsten alle kulisserne laves her på teatrets egen snedkersal, der beskæftiger 9 mand. 9 mand, der får lov til at lave et stykke håndværksarbejde, som ikke findes ret mange andre steder i dag. Dette værksted vendte sammen med de øvrige værksteder flyttet uden for huset til lagerbygningen på Amager. Værkstederne er nemlig store nok til at blive indrettet til prøverum, der har scenens størrelse. Vedligeholdelsen af teatrets tusindvis af kostymer, der hænger overalt, hvor der er en ledig kvadratmeter, sker ved daglige eftersyn. Garderobedamer henter hver dag de kostymer, der har været brugt aftenen før. Og så bæres de hen ad gangen, ned ad trapper og op ad trapper, ned og op med elevatorer, gennem hele teatret til vedligeholdelsessystuerne, hvor tøjet skal repareres. Og derefter går turen gennem labyrinten den modsatte vej, for at hænge tøjet på plads igen før aftens forestilling. Om de har streget hårdt. Vi ser. Ja, det er klart. Jamen, så slummer vi det ud. Så gør vi det. Og så er den ene af garderobedamerne endelig ved at nå frem til vedligeholdelsessystuen. Den anden er gået på magasinet med det tøj, der ikke skal repareres. Fru Jensen? Ja, fint. Hvad er der? Se. Der er gået nogle af de her. Jamen, det skal altså på jer. Vi har fyrstikker. Se, den er gået løs der. Ja, så må den jo laves. Og der skal rene armblade. Ja. Og en hæfteøl. Ja. Og så går det under armen, ikke? Jo. Så lige kigge skåret efter, ikke? Også til i aften, ja.
Jamen, det skal jeg nok ordne. Ja, jo. Fint. Så er der ikke flere, vel? Nej. Godt. Ikke nu, da. Ikke nu. Nej. Så. Hvordan? Praktisk taget alle teaters kostymer syes på egne systuer, der er delt i en herre- og dameafdeling. Materialerne, der anvendes, er normalt af bedste kvalitet. Det er simpelthen nødvendigt, for at de blot skal kunne holde i en sæson. På scenen bliver for eksempel balletkostymer på en enkelt aften udsat for samme behandling som et normalt sæt tøj for på et helt år. I både ærmer og hals sættes der yderligere sminkestrimler for at beskytte tøjet. Begyndte du bare at pikere kravene? Alt det vand, det er da enormt varmt at arbejde i. Og rigtige skræddere vil ikke bruge moderne letvægtstrygejern. De vil have et stort, tungt, gammeldags pressejern. Annette, kunne du ikke lige synes det? Og så 2 neglerstykker. Korrekt, så fik lavet Mads det før, ikke? Hør de her, Knud. Det er de 4 lamper, vi skal bruge. Ja, 2 af dem er klare. Ja. 32 og 30. Hør de her, du skal bruge 2'eren. Nej, jeg skal sgu ej. Du skal bruge de 4 lamper i midten. 2 alen og 3 alen. Du skal bruge de 4 lamper i midten her. Jeg har nummer 2 alen og 3 alen. Okay, sikkert noget nu. En ting, der ikke kan moderniseres ret meget, er lyssætningen på scenen. Her er den ny og mandskabsbesparende teknik kun så småt på vej enkelte steder i verden. De hundredvis af lamper på og omkring hver scene har deres egen bestemte styrke og retning til hver enkelt forestilling. Og når der uafbrudt skiftes mellem forestilling, prøve og ny forestilling, er det et kæmpearbejde at ændre lyssætningen. Det sker manuelt ved hver enkelt lampe. Den er farve 61. Ja, det er den nemlig. Den er farve 61. Se, den går der. Kan den nå? Ja, bare kom, de giver os noget mere ledning. Du giver dem bare noget mere ledning bagefter, så. Bare lige aflaste ledning. Lad være den ikke så meget ned, og så siger han. Ja, men vi kan give den noget mere ledning bagefter, så. Tror jeg er bedre. Så vil aflaste den, det er ikke til råd, så måske. Øverst oppe på Det Kongelige Teater, i 6. sals højde, lige over tilskuerrummet på Gamle Scene, laves tæpperne og tapeterne til forestillingerne. Der er kun adgang herop via nogle halsbrækkende stiger, og materialerne skal hejses ned gennem en lem i gulvet. Og det kan selvfølgelig kun ske, når der ikke er prøve på scenen. Og når der prøves, må der selvfølgelig heller ikke bruges symaskiner. Henning, hvor vil du have det her? Henning, hvor vil du have det her? Her var der for få minutter siden balletprøve i det, der hedder Lille Ny Prøvesal, der faktisk er et af de største prøverum på teatret. Og nu skal der gøres plads til operakorets 60 medlemmer. Koret regnes for et af verdens bedste operakor, men må altså tage til takke med en balletsal til indstuderingen af Beethovens Die Freude. Akustikken er hørt værre, men også koret trænger i høj grad til bedre og større lokaler. Flere gange om ugen må de ligesom kapellet prøve i Othello-palæet.
første takt, de synger. Crescendo og diminuendo på samme tone. Ikke? I laver først diminuendo på den sidste fjerdedel i takten, og på de to næste halvnoder. Crescendo og diminuendo er på første nåde. Ikke? Lige på en gang. Kom. Jeg har sagt det til herrerne, men jeg siger det også til dem. Det er et kolossalt vanskeligt sted, ikke? Fordi orkestret har... Ja, de har nogle trivoler nedenunder. Og hvis vi bare synger så meget som den mindste smule for langsomt, og især i Osfello-palæet, ikke? Hvor afstanden til ja... Malersalene, der er 2 af slagsen, er de største rum på teatret uden for scenerne. Og derfor har rationaliseringsgruppen foreslået, at begge malersale flyttes til lagerbygningen på Amager. Det giver nemlig mulighed for for første gang i teatrets historie at få nogle prøverum, der er store nok. Men det vil selvfølgelig koste nogle penge, især til forstærkning af gulvene og forbedring af akustikken. Det er ikke blot dekorationer og tæpper, der males. Balletkorpsets sko slides så hårdt på tå og hæl, at de jævnligt får en omgang maling, der selvfølgelig skal passe i farven til den forestilling, hvor de skal bruges. I øvrigt så foreslår rapporten, at arbejdet i malersalen, ligesom arbejdet i de øvrige værksteder, skal have en overordnet styring. Det vil give en mere jævn arbejdsrytme, og ikke som nu, hvor der indimellem kommer spidsbelastningsperioder, som gør, at dekorationer ikke altid bliver færdige til tiden. Ja, det er nemlig det. Vi kan overhovedet ikke bruge. Frisørerne æder. Parykværkstedet ligger oppe på 5. sal, næsten så langt væk fra garderoberne, som man overhovedet kan komme. Her ordnes eller ændres de 3-4.000 parykker, teatret har. Og det er også denne afdeling, der sørger for kunstnernes naturlige hår, når parykker ikke behøves. Det står trygt meget for det der. Systuernes opgaver spænder lige fra de mest bundne til at de blot får stukket en bog med et par tegninger ud og bedt om at lave nogle kostymer, der minder lidt om tegningerne. Her er vi i en af damesystuerne, der er i gang med kostymer til Fandens komedie af Erik Knudsen, der har premiere i begyndelsen af næste uge. Rapporten foreslår, at de mange systuer, der ligger spredt over hele teatret på forskellige etager, bliver placeret i nærheden af hinanden. Det vil spare tid og give bedre mulighed for styring. Hvor meget mangler du?
Hvad er klokken? Jeg er lige straks færdig. Så, nu bliver jeg færdig. Ja. Sådan. Nej, hvor er du sød. Nej, hvor ser du godt ud. Så må du have hår. I Anne-Marie Marx Hansens garderobe står både påklæderske og frisør parat. Selvfølgelig klarer skuespillerne meget ofte selv den side af sagen. Men når der gælder hurtige skift i både påklædning og hårarrangement, er det nødvendigt med hjælp. Hjælper kan være det, hva'? Au. Så. Og så nærmer vi os aftens forestilling. Balletskoen klippes til og prøves. I minutterne før tæppet går, kommer 14 brandfolk for at holde vagt på teatret. Teaterchefen Henning Rode byder velkommen til Peter Schaufus, der er hjemme på gæstespil. Belysningsmesteren ser de sidste lamper efter. Den sidste opvarmning. Den sidste koncentration. Publikum er på plads.